Velkommen til et nyt Let's Play Engelbørs, eller Flash, og jeg vil gerne finde en bane sammen med jer nu. Hvad er det dernede for noget? Det var lige prøvet at sove. Var det ramme? Giver 3.000 bønne. Bonus, hvis jeg får den der. Nice nok. Nå. Jeg går lige dynamit, så jeg prøver at flyve ind til dynamit fra starten. Okay, hvad er det mærkeligt vinkel, jeg får herfra? Lalalala. Prøv derfra. Hvad skal vi den anden vej? Sådan, og se om det er banen. En, to, næsten tre. Guld siger nu, så er jeg næsten igen for banen. Og se om det er 3 guld til hver. Det skal op 5.000 pund mere. Og 1, 2 og 3. Ja, det var den her bane her. Det kan fandme meget hurtigt, så vi går bare til næste med det samme. Men så sådan her ud. Så meget sjovt nok ud, så vi prøver at skyde lidt i den. Ja. Det gik meget dårligt starten, synes jeg. Man skal prøve at få sådan en lortvinkel ind til den. Lige så ikke rammer det selvfølgelig den sidste. Tudududud. Der. Og så fejler jeg med det sidste skud. Prøver en lidt højere vinkel. Det overlever de alle sammen, og en død heldigvis. Og den er bare den lille vinkel her. Yep. Totalt fail. Og så må jeg selvfølgelig lige en. Så er det også normalt, det der. Den her bane her, ved jeg ikke om jeg får nok point, men jeg synes det er svært nok at få nok alle tre. Grunde 4 glomer derhenne. Ja, det er så godt til gode. Hvor spændende. Jeg er fejlet med. Jeg tror bare ikke, jeg får nok pinde. Så jeg bliver lige... Du er meget så oversætter. Jeg er kun en. Men jeg lægger så mærke til den der. Hvis nu skyder den af, så er det vel der ned. Kunne være en mulighed. Ja.
prøve at spille videre i den her bane her. Indtil videre går sådan set fint nok. Jeg fik lidt flere pointe. 3.000 cirka og mere. Se om det er nok. En. Kun en. Det er på simpel der. Sådan. Ja, sådan gør man. Og han smadrer en del godt. Det er bare den, jeg skal ramme første gang. Sådan. Gjorde lige en del her godt. Så jeg havde 40.000. Og så stod min personlige krot og tog skud tilbage. Det giver mig 3 guldstjerne hver, håber jeg. Og giver mig 3 guldstjerne fra starten. Det er meget tilfreds. Jeg får 1. Lidt til på mere end at vide, at man kan få 1. Til når man næsten har fået 20.000 mere. Og der rammer han ikke. Laver man den. Det er bare ikke så god på hende igen, synes jeg ikke. Og jeg fejler med isfuglen. Nå, om og. Jeg kan heller ikke så meget på den her gang. Fail, tror jeg, for tidligt. Ja, ned i jord hele den her base der. Og smadret, så håber den ikke nok på den nu. Ja, jeg har fået 2.000 mere, så er bare ikke det nok. Så mister jeg lige. Det er 1, 2, 2, og jeg kommer op på, så man løber på sådan set kun den sidste. Nu prøver jeg at lægge dem på en fail. Og der rammer jeg heller ikke noget. Også en fail. Prøv at skynde den vej op. Nej. Så en rigtig vinkel. Vend den her. Og så snitter jeg ikke engang den. Jeg kan ikke ramme den lige nu. Stressen er det. Sådan. Jeg rammer den ikke. Men jeg rammer den her gang. Yes. Og den gang var jeg god på den. Og sådan, så gider jeg ikke at gå noget ved det, for lidt chili på snoven i. Det er meget tilfreds med. Og det er 1, 2, men ikke den tredje. Og det var sådan med, at jeg har smidt 8.000 oven i min personlige højskole.
okay, godt den her. Og så fuld, gik godt. Gik gode på hende. Gik bare ikke nok. Jeg vil ikke finde nogle børn her. Se mig på, om jeg kan lige udskaffe. Ja, det er godt. Det er næsten ikke noget med, at man kan smadre. Men vi har smadret meget mere nu. Nå, det er heller ikke nok på en det der. Jeg ramte så godt. Men ikke nok på den. Åh, fail. Lige nu kan jeg ikke ramme den derop. Den lille lortklods der. På den vej. Ah, en snibbold. Isbold, juhu. Ah, satans. Ej, den er forrindende af den. Okay, bort så op. Se, hvor kom den nu. Og det kan jeg selvfølgelig ikke. Jeg har bare ikke ramt den lige nu, den vinkel der. Altså den vinkel, jeg skulle bruge til det. Ja, den er ramt rigtig godt. Jord smadret bag, så giv på en, gør noget. Bare ikke nok pinde, er det ikke? Oh, en ommer. Jeg hedder ommer. Hvor skal jeg flere på hende? Nå, flere på hende. Jeg kan godt ikke gå på hende, så. Og der er lige hurtigt for en fugl mere sted. Jeg ved ikke, hvor godt det er kun to politierne værd. Sådan. Og så. Og det er ikke nok på den her, det ikke. Men hvis det skal finde en bane her, det er et godt spørgsmål. Jeg synes nu, at den er svær nok sådan her. Men jeg kan godt se ud til at være godt det her. Jeg tror det rigtigt, det var banen 3 guldtænder, skal være ærlig. Håber jeg. 1, 2, 3. Jep, det var det også. Den banen ser meget sjov ud. Men, vi er uheldigvis det, vi kunne nå det her let's play om. Eller flash, og vi giver for det her banen en næste let's play.